Vrøgum i Vestjylland. Ejner Nielsen, ejendomsmægler og spillemand, på vej til Oksbøl for at hente sine brødre Hans og Karl. Det har været barselgilder, konfirmationsgilder, bryllupper, sølvbryllupper, guldbryllupper, høstfester, sportsfester, ringredning. Så vi har sættet tusinder af timer ud med ringredning, så sætter du blæst tre mand. Vi har selv drevet en sport, derfor er dog fysik i os endnu. Det vi laver, det er der jo ikke mange her i landet laver, som vi laver det, så den besætning vi har. Violin og en klaver og en basun. Hvem finder du, der har den besætning? Selvfølgelig har vi da prøvet på at spille det folk, de vil have. Men det er begrænset, hvor vi har kunnet præstere med vores instrumenter. Det tøves vi selv da. Men på den anden side, siger, når vi kom hen og var heldige at høre nogle andre orkester hjemme, så kunne vi godt høre, at det var en skide bedre, som det vi lavede der.
de her tingelser, de hører sådan set, hvad noget af sjælen i det kulturelle liv herude, kan godt se. For de er blevet en del af æten her. Det er sådan, for min vedkommende som ung menneske, og når den hører, det var tingelser, der skulle spille til en bat for eksempel, så var det jo, jamen, det var sådan ligesom om, så var vi jo hjemmebane. Og ja, jeg ved så galt, der var endda forældre, der spurgte, hvis de helt unge mennesker skulle tilbage, hvem skal spille, og hvor er der tinuser, og så var der ingenting i ben. Så kunne de godt få lov at gå. Det var altid, at de kunne det, når det var egne. De gamle sogn eller kommune, de er jo blevet udjævnet, de er gavnet op i større enheder. Og det har jo holdt sig indflydelse og foreningslivet, og sådan noget som ungdomsvinger, de er blevet slaget. Det var jo noget af det offentlige, der var skyld i det. De er så blevet slaget sammen med gymnastikforeninger. Det er derfor så vidt også udmærket. Men det hele er blevet for stort. For de gamle små foreningsballer, som vi jo holdt møg af dengang, de findes jo ikke mere. Det der er nu, det er sådan noget upersonligt. I gamle dage, det er jo meget mere intim. Vi kommer jo andet meget mere ved. Okay, jeg kan godt lide gammeldags, og jeg kan godt lide, når de danser pænt. Det er for det, for jeg sagde ikke noget til, fordi der kom hjem med en skøv ben, du ved, når hvis de træder lidt forkert. Det betyder ikke noget, hvorfor de morrer dem. Og så til det skal gå væk, det tror jeg egentlig, det er synd. Østervrygum ligger barndomshjemmet. Nu er det ferieejendom. For kun en menneskealder siden skulle gården skaffe føden til forældrene og 9 børn. Ja, vi blev jo kaldt af Tinus, for var far han. Ja, far han hed altså Metinus, men han blev altid kaldt Tinus. Og efterhånden som vi voksede til at lave vores egen orkester, så blev vi kaldt af Tinus. Og det var vi jo på sin måde stolt af, for vores far, han var altså godt anskrevet rundt i de forskellige kredse med hans musik. Han var en livlig musiker. Omkring ved 1970-71, så blev resten af mit barndomshjem til salg. Det var min fætter, der havde den, og så købte jeg jo barndomshjem med en 3,5 tynde land eller sådan noget, og gav mig til at lave det i stand.
Men der var altså noget, som var halvvejs uforklarligt for mig. Og jeg er sådan set lidt ked af at forklare om det. Fordi folk de kan snart tro, man er en halv serie igen. Nå. Men det ligger altså i, at når jeg gik herude nord for hus, ude ved køkken vinduer, så kunne jeg, når jeg stod stille, så var det ligesom jeg kunne høre, før han spillede over violin derinde. Og så blev vi enige om, at vi ville sælge det. Da jeg kom godt og valgte af skole, så var det jo af 10 og så langt fremskreden til dansmusik dengang. Det var ligesom, det skulle udføres af en violin og en klaver og sådan set trommer. Og det der med trommer, det kunne mor og far nu da slet ikke lide. De synes ikke, det hører til ind under musikken, det der. Men jeg tjente så heroppe imellem Oksbøl og Vrøum op ved en landmand deroppe, der tjente en par års tid. Og i den tid, der var så begyndt man jo, ja, jeg var nok 15 år, der begyndte jeg sådan at liste lidt med til baller og det der. Så kan jeg huske heroppe på hotel i Vrøum, der spillede han sammen med en, der hed Anna Gammelgaard, og så en, der hed Jeppe Kjær. Og Jeppe Kjær, han slog trommer, og det synes jeg, det var lige i allertidens det der. Vi flyttede jo her ned på Kro og Forsamlingshus i 1938, og var det i 38 år. Og i alt den tid har vi da kendt dem, og der er de spillet her. Var jeg for det mest bryllup, sølvbryllup, fødselsdag og konfirmation, og så til fester, altså når brugsforeningen holdt det til årlige generelt sammen med bald bagefter, og Listerne Forsamlingshuset holdt de også en fest hver år, som de kaldte aktionærfest. Ja. Og der skulle jo også musik til. Musik og kogen, det var jo noget af det første, der skulle. De forstod at spille rigtig gammeldags dansemusik. Ja. For det er jo enhver musiker, der kan det. Og det her skyldes jo det, at de har lært det af deres far. Vi har også, for at give dig en lidt anden billede, så har vi også præsteret at spille til sølvbold med en mand i Aarhus, og til hans guldbold og til hans diamantbold. Tre forskellige familiefestligheder ved den samme mand, jo. Det tror jeg sgu ikke, der er mand, der præsterer det der.
Vi synger, det er så yndigt, at folket sagde. Og det er nummer 738. Vi synger vers nummer 1, og nummer 3 og nummer 5. Og så tror jeg, der for øvrigt, at man er lige musikalsk hver dag. Det kan godt være, det lyder mellem. Jeg tror altså, og den tid, man er mest musikalsk, det lyder måske også lidt grimt, sagde de. Men jeg tror nok, det er, når han får en 4-5 genstande eller sådan noget. Er det noget om det? Det tror jeg, det er. De fleste musikere, de bliver mere fri, både for sig selv og med deres instrumenter, og også over for publikum.
en punch til musik, det er sådan en dejlig god gammel skik. Læg mærke til, at der er fire. Ja, der er fire stykker, ja. Den er til Carl. Ja. Den der, det er uden sukker. Det er uden sukker, ja. Og så er der en til Hans. Ja, det er Hans, den her. Det er den skræddersy. Det er den bedste. Skål. Det kommer en gang med nogen. Det smager sammen. Før i tiden, før vor tid, når der var gilde sådan i privat hjem, så stod der en flaske brændevin hen ved spillermand, han så i en krog og spillet. Der stod en flaske brænden, og så når de kom og gav spillernes penge, så fik de en dram. Så skulle spillermanden jeg have hjem med. Så gik det til. Så gav de spillernes penge, og så fik de en snaps. Ja, det er før vores tid, altså. Skal vi smage på? Ja, ja. Skål. Skål. Nu skal lige lave pæren. Det ved I nok. På Oksbølegnen står hele landsbyer tomme. Militæret har overtaget og indøver kampvognsteknik på de gamle marker. Men affolkningen gælder for hele landet. Der er ingen kale og piger tilbage på gårdene. Der er maskiner. Og maskinerne bliver større og større, og kan det hele. Men de går ikke til bal i forsamlingshuset.
det jager lidt endnu, det jager lidt endnu, med savlange lille Jenny nu. Jo, så skal vi jo hjemme, og så skal vi jo hjemme. Det jager lidt endnu, det jager lidt endnu, med savlange lille Jenny nu. Tak for i aften.